Hej, Magnus. Hej, hej. Det er jo mig, der sætter musik på og sørger for, at mic-reporterne er tændte og på skuespillerne, og at lydniveauerne passer sammen, og at der bliver skruet op for lyden, når der ikke bliver snakket, og skruet ned for lyden, når der bliver snakket. Signe! Hun er her. Ja, så kan du jo sidde og male og tænke over, hvad der er vigtigt for dig og for din generation. Så har vi fejret Signe. Her er Signe. Den smukke Signe. Meget udfordrende. Positivt. Tak. Man er så vant til, at det ligger bare inde i en, at man bruger sin både gestik og mimik selv, og så skal man lige pludselig lægge det over i noget andet, og ligesom finde ud af, hvordan får jeg den her til at se sur ud, når den ikke har noget ansigtsudtryk? Yvonne, hun er dukkefører. Ligesom og, mig. Ja, og Christina, hun er, hvad det hedder? Instruktør. Ja, og har lavet stikket. Det er to virkelig spilopper. Altså, meget talentfulde unge kvinder. Ja, de kan utrolig mange ord, som jeg aldrig har hørt før, faktisk. Der kom til at bænde på scenen, det var ikke så godt. Nej, det hører så ikke til en prinsesse. Nej, det må jeg ikke. Når man begynder at danse, så skal man jo sådan ligesom op sig lidt, i min alder i hvert fald, for at kunne følge med. Og nogle gange kommer de ud og taler sådan, hvad er det der, er det swag, eller hvad for noget i sådan en det er som på det et par år siden. Ja. Yvonne, hun kan jo rigtig godt lide at smelte ind i sin dukke, står hun der om bagved. Og hun har sådan set lige fra start, lige snart hun fik en dukke på, så kunne hun ikke lade være med at lege rundt med den og tale som den, og nærmest være to personligheder. Vi bliver lidt mere løsluppende og bliver lidt mere frække over for hinanden. Man går faktisk også bredt af hinanden en lille smule. Og faktisk, det ved du slet ikke, Chanel, men altså vores dukker, de står herude og snakker imens. Altså, vi skal jo være stille, ikke? Men de står simpelthen og snakker hun. Det er ikke noget, Signe og jeg gør. Det gør vi ikke. Altså, jeg har jo selv leget med dukkerne i smug. Ja. For jeg har jo ikke fået lov at få min egen dukker. Det laver meget. Okay. For det er så sjovt, det der, og som du siger, at kunne give det her, den her dukke en sjæl. Ja. Det er virkelig interessant og spændende at arbejde med, og det er jeg heller ikke færdig med at eksperimentere med på den måde. Jamen, jeg kommer med sådan en positiv indstilling, ja. Og så bliver jeg bare skudt ned hver dag. Ja. Altså, det kan godt være, at jeg bare er en lydmand, men den her lydmand har altså følelser. Der går bare 2 sekunder, og så bliver jeg skudt ned i kasser. Ja, det er jo sådan lidt, når det her stykke handler om specielt om mobning og ikke at holde nogen udenfor, ja. så er det vigtigt, at vi viser backstage, og det gør vi jo heller ikke. Det er alle en del af det. Ikke også, Magnus? Ikke? En ting tager vi med herfra, for det er ingen af os, der har lavet dukketeater før. Og det var sjovt. Helt vildt. Og jeg tror simpelthen ikke, jeg vil holde op med det igen. Nu skal I til at se et stykke, som vi har lavet her på Koldinghus med kronprinsesserne og en lille pige. Ja, yeah. Glæder jeg. Det gør vi også.